man kan også ude i naturen finde nogle væltede træstammer, som den her, som ligger på jorden, så hunden kan gå balance på dem. Og man hjælper hunden op på træstammen, så den står med enten to eller fire poter på, og så belønner man den for at stå her, for det er jo den adfærd, vi gerne vil have. Så lokker man stille og roligt hunden et lille skridt, og belønner for, at den går derop og holder balancen, og tager et skridt mere og belønner. Rigtig svært dygtig. Og det er klart, at jo tyndere træstammen er, jo sværere er det for hunden, så man kan øge sværhedsgraden ved at gå ned, hvor den bliver tyndere.